Jeg hedder Aviaja. Jeg er 25 år, og jeg bor i København. I København læser jeg biologi på Københavns Universitet. Her er jeg i gang med at skrive min afsluttende opgave, der hedder specialet. Mit speciale handler om grønlandske bakterier, og det vil jeg godt fortælle lidt mere om. Et speciale, det er det sidste, man laver, når man går på universitetet. Jeg er biologistuderende, og jeg har studeret i 4 år, og mit speciale det tager så et år. I løbet af specialet, der skal man forske i et emne, man selv har valgt, og så skriver man en rapport om det emne til sidst. Jeg skriver speciale om bakterier, der kommer fra ICA-søjlerne. ICA-søjlerne er nogle søjler, der står i en fjord under vandet ved Iviktut i det, der hedder ICA-fjorden. ICA-søjlerne bliver lavet, når der kommer ferskvand op gennem havet. Så når ferskvandet møder saltvandet, så kommer der det her mineral, der hedder ikait, som så bliver til nogle kæmpe store søjler til sidst. Den største af søjlerne, den er faktisk 5 meter bred, så man kan stå op på den. Og der er flere 100 ICA-søjler, som så kun findes her i Grønland. Det, der gør ICA-søjlerne spændende, det er de ting, der vokser på dem. Udover at de kun findes i Grønland, så vokser der også planter og alger og bakterier på ICA-søjlerne. Og de her bakterier for eksempel, de findes kun her ved ICA-søjlerne. Bakterier er små bitte levende organismer. De er så små, man ikke kan se dem, og de findes overalt. De findes på mennesket og i mennesket, og på bordet og på alle ting, du kan se omkring dig, og ude i naturen og i havet. Jeg arbejder med bakterier fra ICA-søjlerne, som er specielle, fordi de kan finde ud af at gro her. ICA-søjlerne er under havet, og der er meget koldt. Der er cirka 4 grader, der hvor de her bakterier de gror. Og når bakterier de kan vokse ved 4 grader, så kalder man dem kuldeelskende bakterier. Kuldeelskende bakterier er specielle, fordi de er anderledes end alle de andre bakterier, vi kender. Vi kender rigtig mange af de bakterier, vi har på os selv. Dem, der sidder på os, de kan bedst vokse ved 25 grader, fordi det er sådan cirka den temperatur, der er uden omkring os. Og de bakterier, der vokser inde i os, de kan bedst vokse ved 37 grader, fordi det er den temperatur, vi har inde i os. ICA-søjlernes bakterier, de kan vokse ved 4 grader, og det er en meget lav temperatur. Når bakterier kan vokse ved lave temperaturer, så er det fordi, de har nogle værktøjer inde i sig, som hjælper dem med at vokse ved lave temperaturer. De værktøjer, man finder inde i bakterierne, hedder enzymer. Det er de samme værktøjer, som er inde i alt levende, også i mennesket og i planter og i dyr. Enzymer fra bakterierne, de kan bruges til alt muligt forskelligt. For eksempel så kan mennesket bruge enzymerne til at putte i vaskepulver. Hvis man går hjem og kigger på noget vaskepulver derhjemme, så kan man se, at der er enzymer nede i. Og de her enzymer, de hjælper med at få tøjet rent. Det går ind og nedbryder det beskidte. Enzymer fra ICA-søjlerne og fra ICA-søjlernes bakterier, de kan bruges i lave temperaturer. Så vil man kunne lave vaskepulver, der fungerer ved lave temperaturer, i stedet for i dag, hvor vi vasker ved 40 grader eller helt op til 90 grader. Hvis man kan vaske tøj ved lave temperaturer, så kan man spare en masse energi. Det er selvfølgelig godt, fordi så skal vi ikke betale for at få varmet vandet op, men det er også godt for klimaet at spare på energien. Selvom ICA-søjlerne er i Grønland, så sidder jeg i Danmark og forsker i bakterier fra ICA-søjlerne. Jeg kunne sidde hvor som helst i verden og forske i grønlandske bakterier. Og det er fordi, at bakterier er levende, og man kan gro dem på forskellige måder. Jeg vil gerne vise 2 måder, man kan gro bakterier på. Den første måde er på et fast grundlag. Det her, det hedder en petriskål. Nede i bunden af petriskålen er der noget gelé-agtigt noget, som jeg har blandet sammen og lagt ned i skålen. Geléen er til at lægge bakterierne på, så de kan vokse. Og så er der blandet noget forskelligt i, som bakterierne kan spise og vokse på. Nu er jeg rørt ved den her, så den kan ikke bruges mere, for der er bakterier overalt, også på mine fingre, og derfor tager jeg lige en ny. Det er meget vigtigt, når man arbejder med bakterier, at man ikke blander de bakterier, man vil undersøge, med alle de bakterier, der findes overalt omkring os. Derfor bruger man kun helt rene ting, der er blevet gjort fri for bakterier. Når noget er så rent, at der ikke engang er bakterier på, så siger man, at det er sterilt. Det er også derfor, jeg har tændt en flamme her. En flamme varmer luften op,
og når luften bliver varm, så ryger den opad, og så ryger de bakterier, der er i luften, med op, i stedet for at falde ned på de ting, jeg arbejder med. Og så skal jeg også sørge for at have rene hænder, så dem skal jeg rense i håndsprit. Og så er jeg klar til at arbejde med bakterierne. Når jeg skal arbejde med bakterier fra ICA-søjlerne, så går jeg nedenunder i en fryser og henter dem. De bakterier, vi har i fryseren, er blevet hentet fra ICA-søjlerne for mange år siden. Men bakterier kan godt overleve i mange år, hvis man fryser dem ned. Så skal de bare lige vækkes op igen. Når jeg skal have bakterierne til at vokse, så jeg kan undersøge dem, så tager jeg en pind, som kommer fra en lukket pose, så den er helt uden bakterier. Altså, den er steril. Og så tager jeg den, og så rører jeg lige akkurat pinden ned i de frosne bakterier. Der skal kun meget lidt til. Bakterier er så små, at vi ikke kan se dem. Men selvom jeg kun lige har rørt pinden ned i, så er der tusindvis af bakterier på den nu. Og så kan jeg stryge bakterierne ud på en ren plade, og så skal jeg bare vente på, at de gror. Når en bakterie gror, så betyder det ikke, at den bliver større. I virkeligheden betyder det, at den bliver til 2 nye bakterier. Og de 2 nye bakterier bliver så til flere nye bakterier. Så selvom man kun startede med nogle få bakterier, så vil de vokse og blive til mange millioner bakterier til sidst. Og efter noget tid, så vil man kunne se dem, fordi der er kommet så mange af dem, og de ligger oven på hinanden. Her har jeg en plade, jeg lavede for 10 dage siden. Som man kan se, så er der små røde pletter over det hele. Det er bakterierne, der er blevet til så mange millioner bakterier, der ligger oven i hinanden, at man nu kan se dem med øjnene. Der er også en anden måde, man kan gro bakterier på. Og det er noget flydende. Efter 5 dage, så ser væsken sådan her ud. Den her bakterie er helt rød. Al farven, det er mange millioner små bakterier, der flyder rundt i væsken. På samme måde, som jeg gjorde før, så tager jeg en pind og rører ned i de frosne bakterier, og så smider jeg pinden ned i væsken. Og efter nogle dage, så vil der være så mange bakterier i væsken, at man kan se dem som en farve, ligesom den røde her. På den her måde, så kan jeg sidde i København og forske i grønlandske bakterier. Nu har jeg vist, hvordan jeg forsker i grønlandske bakterier til mit speciale. Men inden jeg nåede til specialet, så gik jeg på universitetet i 4 år. Det her, det er Henrik fra Nanortalik. Han er lige startet på Københavns Universitet. Han læser biologi og bioteknologi. Men hvad er det egentlig, det betyder? Bioteknologi. Bioteknologi, det er biologi i det sydreatit asit idikkarnissai. Der var du biologi i det mikisuaru så sunatama isarfigaru. Hinner illi tämän i København ilinjartuut. Sunna ilinjarpio. Biologi, bioteknologi er dropper. Så sortlu ilinjartarpi tämän nepilluga. Ilinjartarpapput asiin sortlu timimutungasit cellebiologi tämä kua kinetik asiin ilinjartarpa. Så mikisuarsuit ila uus tämä kua. Sunna tämä puda fi farillu ilinjartarpa. Ulluinnaku ilinjarneri ima nasuiyaatigilaarsinnaavio. Ja, ullaik affin pingasunut ekkertarpugut. Imarun affin sisamanut ilaatikut. Der var 2 timer missä forelæsningertarpugut professorer og kategoriater. Der var forelæsninger ranget der øvelsestimertarpugut det sen gruppikkaarlita. Sydalisarpugut epäkutseesi tekilli. Okay. Forelæsning Anu ittarpat tassami isiannarlusi taava forelæsningeranget professorer tavlimme oqalaruyortarpoq taava uagu isiannarluta nutaatileruyortarpoq saadimi angisimi nerisarpu.
Okay. Der ullu qanusivisuutigisarpa. Qassun soqaartarpisi. Ilan assiginajarp ilan ulluqeqqanusoqaartarpu 4 timer taqerlita 2 timer forelæsning der 2 timer øvelse. Der var ilanik ataasinut 2 timer forelæsning der var 2 timer øvelsestime. Der qanusivisuutigismi tamaani ilinniaqerpit. Ukia taasa massak ilinniaqerpumma maani der var suli ukiimarli bacheloringornissannut. Okay. Der bacheloringoreruni der susarpat. Nammasisarpat. Imma affaapaya nammasisarpat der var bacheloringoreruma asiingit qinnersinnaavakka taawa eqqarsarpunga agronom qinissamaarlu. Okay. Kisia ama bioteknologi kandidaatitut tigisinnaagaluarpa. Okay. Ilinniarninni suna nuannarinerpaaviu. Tasmaang tigeqqaaratta tikilluaqqusaasut misigisukkuruunga taava iniutamarnuannaarluti tikilluaqqusiam ta inissiarnerluti ulluinerni kam atuaqaterpu kamalaatippu naapinnissaaqilernaarisarpara taava ilikkagarpu ulluinernuannernernermi Ja. taava København nuannarinermi Ja. tas nuannertoriussuur Sunami nalunarnersaava. Nerunarnersaavimmaqa ulluinnan atuagassat annertilaatarami taavalu kammaqarlini aneerusunnelaartap ilaani angersaarsimaanarnani atuarli. Soormi bioteknologi ilinnialeqqarpia. Bioteknologi ilinniarpara pissutigalugu siunissamisavaatеqarner kalaallinunaani siuarsarnissaanut suleqataarusullinga. Iya. Siunissami sunna teqorluarpiussumu atussanerlugu. Teqorluugarivara kuyataani savaateqarner siuarsaaqataafiginissaa. Sure. Siuariarternerata supperigakku ilinniarlu aalartinniku.